Jamen, vi er jo som sagt sidste gruppe. Vi vil først og fremmest gerne sige velkommen til. Vi er fornøjet til at se, at så mange har holdt ud efter 3 ugers intens forløb. Vi har lavet vores fremlæggelse noget anderledes end alle andres, så det kræver, at vi får en del hjælp for jer. Og det går ud på, at når jeg siger noget med det hedder hey ho hey, så siger I bare til mig hey ho hey. Og jo vildere det bliver, og jo højere det bliver, jo sjovere er det selvfølgelig. Så vi starter stille og roligt med at sige 3, 2, 3, 2, 4, 1. Omsorg bliver til omsorgsvigt. Når de folkevalgte svigter deres pligt, skærer ned overalt, og det kalder I velfærd. Vi må have et utroligt dårligt selvværd for omsorg. Bliver til omsorgsvigt. Når de folkevalgte svigter deres pligt, skærer ned overalt, og det kalder I velfærd. I må have et utroligt dårligt selvværd. Vi har om emnet omsorgssvigt, og derfor har vi alle utrolig meget pligt. Vi skal hjælpe børnene ud, så de ikke får en kæmpe blodtyp. Hey ho hey! Hey ho hey! Hey ho hey! Hey ho hey! Tværprof arbejde, det er godt. Lærerpædagog, ja, det er sgu hot. Under det retning skal vi tænke på, så børn føres videre, og det er lidt på 2. Hey ho hey! Hey ho hey! Det skal hey ho hey! Hey ho hey!